Hej alle sammen, dette er Schlebach Maschinenbau. Her er vi nu i Quattro-sektionen. Quattros er blevet fremstillet her i en bred vifte af designs siden 1990'erne. Quattro lever os altid som standard med en kassette og 2 sæt ruller, hvilket betyder, at den har 2 profiler per kassette. Quattro-konceptet er baseret på ideen om, at du har en basismaskine og eventuelt kan købe kassettebåndet til den. Afhængigt af hvilke profiler man ønsker at fremstille eller producere. Derfor er Quattro meget alsidig og kan til enhver tid udvides, suppleres eller modificeres.